Ja, længe siden. TikTok, Snapchat, YouTube, hvem end der ser den her video her, er mine følgere. Ikke mine følgere, nye følgere, ja. I ved jo, at jeg er ADHD. Svært rart. Det har jeg fortalt så mange gange før. Jeg er også sukkersyge. Type 2. Gammel sukkersyge, eller hvad man kalder det. Ja. I fredags i sidste uge, der tænker jeg, nu skal jeg sgu hygge mig i weekenden og se nogle film. Og ja, bare hygge mig, sidde og spille computer og spille ind, når jeg får hjemme og noget. Lysten til at streame igen på Twitch, så var også blevet lidt bedre. Og så alligevel ikke. Overskudsløsten og alt det der, det nogle gange det hopper og lander lidt for mig. Jeg bestiller 10 poser Haribo Mix. Det store. 5-10 liter æblejuice. Og ja, 5 flasker soda og sådan noget. Og indtager en masse af det her sukkerindhold inden. Henover, hvad hedder det, weekenden. Jeg skulle lige have dem her taget fra, og så skal de have noget ansat over. Ja, jeg er begyndt at stå lidt tidligt op morgenen. Det er sådan set godt i et stykke tid, men så laver vi lidt middagsmad eller så tidligt. Nu klokken er kun lige lidt over 9, ikke? Kom for satan, det er jo... Kom, jeg må ikke pande. Vi skal også skudse den her gården, så stop pande. Ned. Så må jeg lige have dem sammen med her. Så. Sådan der. Ned med dem. Nå, så fik jeg lige sat dem over. Ja, men som sagt, det jeg vil sige, det er jo, at jeg har jo indtaget det, alt det her sukkerindhold hen over weekenden og søndag aften. Der fik jeg sgu små dårligt. Det må jeg nok indrømme. Udover at selvfølgelig rende på toilet og sådan noget, fordi jeg tager vanddrivende og sådan noget. Så måtte jeg nok også erkende, at det var sgu nok en dum idé der om fredagen. Jeg har bestilt det sukker der, slik og sodavand. Og, ja, sodavand, det har jeg sgu sådan set gjort flere gange, men det er lidt, ligesom om jeg har holdt en pause med at drikke sodavand, og så lige gået over til æblemost og ja, sådan noget. Og det er sgu ikke, fordi det er meget bedre. Eller for lige, det er slet ikke bedre for mig. Det er jo så ud med, at her søndag aften, der var jeg fik det dårligt snakket til nogle af dem, jeg sad med på Discord, ind på Bro Apples Discord der, og så snakkede jeg snakket lidt med dem, og sagde til dem, jeg må nok hellere gå i seng eller sådan noget. Jeg havde det i hvert fald dårligt, men ja, det gjorde jeg ikke, jeg skulle ikke i seng, det var jeg sgu da ikke træt nok til, men om natten gik jeg i seng, og der ligger en seng der, kunne bare mærke, hvordan det er, det bare dunkede ud af. Det er selvfølgelig alle de sukkerindhold der, det var jo ikke så godt. Men det er ikke første gang, jeg prøver at have det her så dårligt her. Men jeg gjorde jo det, der var det dumme, det var jo at gøre det her med. Fordi et eller andet sted, så ved jeg godt, det sukker der, hvis jeg tager ind, så er for meget sukker, det er ikke så godt. Og jeg forvejen er overvægtig, og min ben er hævet. Det vil folk vide, hvis de sidder og følger med mig på Snapchat eller Facebook eller sådan noget. Så vil man vide, at min ben er meget hævet. Jeg har mit højre ben, det er utroligt meget hævet, det væsker og sådan noget. Og det er sgu ikke godt. Det er det sgu ikke. Men jeg ligger jo der søndag nat til mandag. Og kan mærke der, hvordan det hele galopperer i kroppen på mig, bare ligger helt stille. Jeg kan mærke, hvordan pulsen i hjertet, det bare banker ud af. Jeg vidste, at måske skulle man prøve at se, om jeg skylde kroppen med vand. Jeg ved ikke, når man sidder og griner lidt af, for jeg ved godt, det er dumt, fordi jeg kan jo ikke skylde kroppen igennem med vand, og så håbe på, at det bliver bedre, og ligesom at få tyndt eller et eller andet. Eller sådan noget. Når min læge i morgen skal tage en helbredsundersøgelse på mig,
Så det, den blodværdi, de måler der, den vil jo resultere i, at, at de kan se 3 måneder tilbage i tiden, hvordan Johnny han lige har haft det. Og, og der vil de jo kunne se det her. Så i morgen, når jeg skal ned til lægen, så må jeg bare være totalt ærlig. Og så bare sige det som det er, at ja, det er sgu ikke godt der. Jeg må erkende det. Jeg må erkende min fejl. Men ja, tilbage til natten der, fordi det der med, at den galopperede det der hjert der, og jeg faktisk var bange for ikke at vågne igen, hvis jeg faldt så. Så måtte jeg jo skrive til mine forældre og skrive, at jeg elsker dem. Det er ikke noget, jeg gør normalt. Men jeg tænkte, jeg måtte hellere gøre det. Fordi i princippet ikke vidste, om jeg ville vågne igen. Held for mig og min familie, så vågnede jeg selvfølgelig, som jeg plejer at gøre. Man havde en dårlig følelse i kroppen. Jeg var godt mærket. Det var ikke lige det, jeg skulle. Det var dumt. Nogle timer senere, så sidder jeg og bestiller varer, så min køber, han kan komme og aflevere varer til mig. Og jeg ved ikke hvorfor. Jeg er dum. Fordi jeg havde faktisk allerede sådan om søndagen, og sådan bestilte nogle varer, og så jeg lige, der var sådan noget, ligesom fandt jeg Exotic, men Rema 1000 svar på Exotic. Jeg tænkte, oh, den har jeg ikke smagt før. Jeg ved ikke hvorfor. Køber 10 flasker af den. Køber 10 flasker cola. Og 5 flasker topform. Altså alt sammen sukkerfri. 25 flasker om mandagen bestiller jeg for at levere. Sammen med en helvedes masse andet. Der er blandt de her grøntsager, som er ved at lave nu, ikke? Men at fortælle sin mor, eller det startede faktisk med min søster, jeg fortalte hende, da hun ringede til mig om mandagen, fortalte jeg, hvordan hun havde, jeg havde det. Og så begyndte hun, det var dumt, fordi jeg skulle ikke sidde og gå ind ked af det. Hun siger mig senere, så ringede min mor, og spørger hun ind til, har du noget derhjemme, der er usundt? Så siger jeg, ja, det har jeg. Det, jeg kunne ikke skjule det, fordi jeg er lidt socialt anlagt, så jeg kan godt lide at dele nogle ting på Snapchat, og der er også nogle ting, der er dumt at dele på Snapchat, og især også på TikTok. Men jeg synes, det var hårdt dengang, hjemmeplejen, som kommer, fordi de kommer til sig med ben, lægger støttestrøm på mig. Indpakker mit venstre ben i, det var helt anden type nu. Hvor så sygeplejersen der siger, Johnny, det der, det er noget, der kan tage liv af dig. Og så ja, det har jeg fundet ud af. Og det har jeg vidst sådan set. Men når det bare lige sidder i det, og mit ADHD, det går op i dem, hvor jeg ikke lige tænker over, når jeg sidder i det, og ja, om det er madvarer, eller det er ting, altså jeg har også skulle nogle gange købt nogle dumme meloer eller script, for jeg tænkte, fuck, men det der, det skal jeg bare have, og så i moment der, så køber jeg, og så bagefter tænker jeg, nej, gud, det havde jeg vist i forvejen, eller det har jeg måske ikke brug for. Så sådan en halv lille selverkendelse over for sig selv, og sige, nu må jeg her tænke mig om, og har jeg de sidste par dage her, holdt mig lidt tilbage med at sidde på min server, og jeg har prioriteret mit helbred, lagt i sengen med benet op over hjertehøjde, for ligesom at erkende nogle ting. Så 1. januar, eller måske allerede 1. december, så vil jeg i gang i træningscenteret igen. Jeg savner det, jeg vil i gang, og jeg vil gerne smide nogle kilo. Jeg skal gå fra 170 kilo, og jeg skal gerne ned til 153 kilo, hvis jeg skal have en maveoperation udført. Det er det, eller ja, så dør jeg det her. Og det har jeg ikke lyst til. Og der kommer en familie efter det her. Min mor og far, de skal ikke lægge mig i graven i en alder 41 år. Nej, det skal de ikke. Så tak fordi du så den her video her. Husk at følge mig her på TikTok, Snapchat, Discord, hvor end du har lyst til at følge mig. Tusind tak fordi du så den her video sammen med mig.
Det er en god dag.